Anders Andersen har boet rigtig mange steder. Han ejede aldrig en bolig, så han boede til leje. Og i en lang periode har han boet til leje herinde i Nyhavn nummer 67. Han synes, det var et dejligt sted at bo. Der var kun to problemer ved den her lejlighed. Det ene det var, at han sagde, det var ligesom, at alle kaldebodens storme havde besluttet sig for at gå direkte ind og gøre hans stue ekstra kold. Og det andet, det var hunde. Værtinden havde en hund, og det irriterede ham enormt meget. Han hadede hunde. Ikke bare ikke kunne lide dem og var bange for dem, han hadede hunde. Han sagde, at hunde kan ikke lide fattige folks dårligt klædte børn. Og den havde han jo med, da han kommer til København. Han skriver om, hvordan alle har hunde. Små mopser. Han siger de grimmeste ting om mopser, som jeg slet ikke tør fortælle her. På et tidspunkt tager han til Tyskland og bor hos nogen. Og der ser han en stor hund foran døren, og så tager han hjem med drosken en gang til. Han vil slet ikke komme derhen til. Og hvem andet end en mand, som er så bange for hunde, skriver fyrtøjet. Altså, hunde med øjne så store, som tekopper, som møllehjul og som rundetårn. Det bliver jo aldrig rigtig farligt, hvis han havde valgt tænder eller poter eller haler, var det noget andet. Det der med øjnene er jo ikke rigtig farligt, og det eneste soldaten skal gøre, det er at sætte dem hen på et forklæde. Værre er det ikke. Og på samme måde, så laver H.C. Andersen nogle små epistler, nogle små ordspil, og også selvfølgelig en om hunde. Hvordan kan man ellers bearbejde noget, man er lidt bange for? Man kan have en hund, der er lavet af sæbe. Han skriver, den hverken bjeffer eller brummer, men den gør meget mere. Den skummer. Så ufarlig kan det være.